Hej. Jeg er lige kommet tilbage efter en god gåtur, og der er kun 2 timer nu til at starte første afsnit, han har sagt første dag på NLP Trainer. Jeg får lyst til lige at dele en oplevelse, som jeg fik på gåturen, hvor mens jeg går og tænker, hvor nu skal vi snakke i gang, og jeg glæder mig til det, og det bliver spændende og alt det her, så lige pludselig begynder jeg simpelthen at få ondt i min hals. Jeg tænker, okay, kan det være noget aircondition eller et eller andet, der er på vej herover, men jeg synes jo egentlig ikke, jeg var forkølet. Og så går jeg og tænker lidt over det, og da jeg ved, at vores overbevisninger oppe i hovedet omkring os selv og vores liv, de sætter sig i vores krop, så kommer jeg til at tænke på, hvad betyder halsen egentlig? Og halsen, den står for vores kommunikation. Altså, hvad er det, jeg ikke tør at sige eller få sagt? Og lige her kommer jeg til at tænke på, at det jo faktisk er derfor, jeg er her. Jeg har jo simpelthen for at lære præsentationsteknik og blive bedre til at stå foran et publikum og præsentere. Jeg kan næsten høre min hals, det driller igen. Og hvad er det så, det handler om for mig? Ja, det handler faktisk om, at jeg ikke synes, jeg er særlig spændende at høre på. Jeg faktisk synes, at jeg ikke er god til at fortælle historier. Og at det er kedeligt at høre på mig, når jeg fortæller noget i længere tid. Så det er jo derfor, jeg er her. Og jeg håber egentlig, at det er noget af det, jeg får ændret på. Det forventer jeg, at jeg gør. Og så kommer det nok også til at ske. Så allerede nu har halsen det meget bedre. På et tidspunkt kunne jeg næsten ikke sige noget. Så det har kun taget 20 minutter. Og det er jo dejligt. Så jeg glæder mig til de næste 3 uger. Og skal nok høre mere om, hvordan det går med halsen. Du kan jo overveje, om du har ondt nogle steder, og hvad det kan betyde. Det kan du bare google til, så kan du finde det. Vi tager ved. Hej.